Og nu, mine damer og herrer, kommer vi til kategorien bedste mandlige birolle. Og de nominerede er... Hans lange krop hang bare fast i en græshoppearm, da han dinglede rundt i en container som den illegale indvandrer. Andreas Jebro lod sig udnytte og voldtage. Alligevel forsvandt hans mildhed aldrig. Det var et foruroligende bud på et menneske uden rettigheder. Blink i øjet? Tjek. Varme i stemmen? Tjek. Ild i fødderne? Tjek. Charmerende Henrik Lund havde det hele i rollen som den steppende Cosmo Brown. En musical performer, der kan få selv det sværeste slapstick-nummer til at funkle. Søren Sætter Lassen kastede hele sit vanvid og en herlig omgang selvironi ind i rollen som den glade håndværker Rumpe, der ikke kan få nok af sig selv og af at være på. Et generøst one-man-show. Og prisen for bedste mandlige birolle går til... Henrik Lund. Tusind tak. Tusind tak til Bikubenfonden og Rømerkomiteen for den her kæmpe ære, den her pris. Cosmo Brown. Det eneste, jeg lige kan finde på at sige, som han sagde: korte personer har lange ansigter, og lange personer har korte ansigter. Store personer har liden humor, og små personer har slet ingen. Tak til Det Nye Teater. Tak til Niels Bo Valbo for at give mig den her chance. Tak til alle mine fantastiske kollegaer for at have været der. Vigtigst af alt. Tak til min familie. Min far, min mor, min bror, min skønne datter og min fantastiske kæreste, som sidder lige der. Hvis det ikke var for jer, hvad var jeg så? Tak.